spændt nu for helvede hjemme. Kom nu, det er fandme, det er så nemt. Altså ikke. Hvorfor får vi 7 stacks? Det var i hvert fald 0. Pas på! Det er andet shot i fase 2 nu, ikke? Jo, oh, oh. Det er helt tighter. Ja, godt. Pas på glas. Pas på glas, ja. Kommer lige mod igen. Rigtig godt. Lige bortset fra det der, det var knap så godt. Lad nu være med at blive ramt for helvede! Ej. Rest har... Rest, Simon. Last rank, cyber, Jeg har ikke noget, ja, det er min, ja. Nå, ja, sorry, undskyld. Rest my...
Nu er jeg også link. Pas på link. Ace. Fokusør! Hvor er han? Til højre, til højre. Hvor er det her? Der er den lige en over her. Hvad er med refresh stacksene? Gå på beam, stay på beam. My bad. Der er en tight klar, hvis det er. Ja, den må du bruge på næste smash. Jeg er helt uden nu. 4%. Det er jeg nemlig også. Tracker, kan du give mig innovate? 2%. Tak. Kom så. Kom så. Kom nu. Kom så. Easy, boss. Tag dig bare nu. Var det smukt? Hvor er det? Var I god? Ja! Hvor er det easy? Fuck, det er nemt, mand. Ej. Hvad fanden? Edder fuck mig på tide, mand. Ja, hvor er det vigtigt. Tre gange samme relic. Nu. Ja, jeg fik så også lige på pop på bonus loot, mand. Nice transport.